Og hvad så, når du ikke har det længere? Dør. Jeg er bare imponeret over, altså jeg har virkelig behov for pusterum fra vores treenighed. Sådan bare en lille smule mere end I har. Vi er forskellige, ikke også, Rasmus? Jo, det er det. Altså, så jeg er nysgerrig. Ja. Jeg er nysgerrig. Alle mennesker er ikke skabt på samme måde. Nej. Der er visse ting, som du ikke forstår. Sådan ting. Det er anderledes, hvis jeg ikke havde haft en kæreste. Hvordan det? Være mere åben overfor... Her kom den. Her kom den så. Det har jeg også tænkt. Ja. Ligesom teater afspejler sig på mit privatliv, så afspejler mit privatliv så også på teateret. Og du kunne have været hvilken som helst anden kvinde, så havde det været det samme. Men der er bare en eller anden form for... jeg er mættet af kærlighed til min kvinde. Så det, jeg skal give der, det har en farve af... Det er blevet farvet af mit eget liv, privatliv. Vi er meget bange for at lade os indfange. Altså, og lade tingene få magt over os. Ikke? Det er vi bange for. Der er den fordel på scenen, at vi ved, hvordan det går. Derfor kan vi gøre det inden for det forløb. Vi har frihed til at være, som vi ikke er. Hvordan har han det? Det er altså en søgen ind i, ikke bare i sig selv, men simpelthen i alle de andre. Og til syvende og sidst også i publikum. Altså i dette her væsen, som er fælles for os alle sammen. Og som gør, at teater overhovedet kan eksistere. Det er dette her. Alle ved, hvad det er. Men har ikke ord for det. Og så sidder vi i mørket, og så bliver vi kede af det, så bliver vi glade. Og så griner vi, og så græder vi. Samtidig. Gustav, du er min ven. Du er min eneste ven. Gennem den sidste uge, der har du givet mig mit livsmod tilbage. Det har været som om en magnetisk kraft, der er gået fra dig over mig. Du har været ligesom en urmager, fandme, der har lagt et nyt værk ind i hovedet på mig og trukket det op. Din mor siger... På mig. Okay, nej. Sådan der. Okay. Det jeg ved ikke. Det ved jeg ikke. Det gik fint. Det gik fint. Jeg har ikke været sur på det selv.